I denne video får du lidt lynhurtige tricks til at afgøre, om der skal lille eller stort bogstav i starten af ord. Alle egenavne skal skrives med stort. Det er f.eks. personers navne, navne på byer, lande eller bygninger. Alle fællesnavne skal skrives med småt. Det er f.eks. ordene byen, et navn, aberne eller en bygning. Ved led bestående af 2 ord skrives begge ord med stort. F.eks. Danske Bank, Harald Blåtand eller Din Tøjmand. Ved led bestående af 3 eller flere ord skrives det første ord altid med stort, og de mest betydningsfulde ord også med stort. Betydningsfulde, det betyder andre ord end konjunktioner, præpositioner, artikler og andre småord. For eksempel Det Kongelige Bibliotek, Institut for Psykologi, Greven af Monte Cristo og Det Hvide Hus.